dansk hiphop har fået sådan en rigtig god vind i sejlene her det sidste stykke tid. Og en af de nye danske hiphop-grupper hedder Den Gale Pose. De har overtaget sådan en meget rå tone, som der også er nogle amerikanske rappere, der dyrker. Og hos Den Gale Pose, der er der nogle piger, som man kalder for hos. Det er sådan det amerikanske slangudtryk for en hore, eller sådan en, der er sådan meget løs på tråden. Og lige nu, der kan du sige din mening om Den Gale Poses tekster på telefonnummer 33 12 12 13. Du kan ringe ind lige nu på 33 12 12 13. Men for at I lige kan høre, hvad det egentlig er, det drejer sig om, så har vi læst et uddrag af teksten op på et bånd, der kommer nu til det nummer med Den Gale Pose, der hedder Flere Hos. Ja, du vil aldrig se mig svare på kontaktannoncer. Den Gale Pose har flere hos end alfonser. Så hey, baby, baby, hæng med mig i nat. Jeg tager dig som en hund, til du spinder som en kat. Så hører man en pige stønne, og så kommer næste vers. Det er sådan, du lyder, når du kommer. Og hvis jeg kommer først, får du en ommer. Jeg sprøjter ligesom Peter North. Peter North, det skal jeg lige sige, det er en amerikansk pornoskuespiller, som blev kendt på at kunne sprøjte ud over det hele. Jeg sprøjter ligesom Peter North på en god dag, når så har jeg 2 af. Nej, forkert, jeg er ikke den sidste poetaner, der skal mere end du aner på mine svedige laner. Så hvis jeg glaner efter din kvinde, så kan du finde hende og hendes veninde i min dobbeltseng, mens vi leger doktor, og jeg tager temperaturen. Put Den Gale Funk på kassetten, og baby, sig hey, hvis du er våd i trusseletten. Jeg sover ikke på pletten, så slug det hele. Først mig, så de andre, som brødre vi dele. For når jeg stikker den ind, aha, stikker den ind, trækker den tilbage, og du slikker den. Du tigger, men nej, jeg vil hellere drikke schusser. Jeg har set flere kusser end sloggy trusser. Og så kommer sidste vers. Nu står du der og siger, du vil giftes. Taler om en Volvo og bleer, der skal skiftes. Så rolig nu. Klap hesten. Nu slutter festen. Jeg er ligesom Red Butler. Jeg er borte med blæsten. Det her, det var altså noget af teksten til Flere Hos med Den Gale Pose. Og hvis du har noget at sige til den, så kan du ringe herind lige nu på 33 12 12 13. 33 12 12 13. Anja, hvad synes du om det, vi lige hørte her? Jeg synes, at det er en forfærdelig tekst. Jeg synes, det er en ekstremt sexistisk tekst, som virker meget kvindeundertrykkende på mig. Som omtaler kvinder, som var de meget lidt værd, altså som svin. Og det er du vel uenig i? Ja, selvfølgelig, for det er mig, der har skrevet teksten. Den Gale Pose i huset i Jokeren. Okay. Velkommen til jer to. Anja, du er feminist i AFA, Antifascistisk Aktion. Mm-hmm. Og Jesper, eller Jokeren, som du bliver kaldt i Den Gale Pose, det er altså dig, der rapper og skriver tekster. Ja. Okay. Men Anja, på den her CD, som vi lige hørte et nummer fra, ikke? Jeg har taget coveret med ind i studiet. Mm-hmm. Det ligger lige der. Kan du prøve at beskrive, hvordan det ser ud? Ja, det forestiller en lyshåret, storbarmet pige, som ligger i en lænestol og holder sig på brysterne med en hue, hvor der står En Gale Pose for en skridte. Og så står der flere hosen under. Det var sådan rent objektivt, men hvordan ser du det på det, når du ser? Jeg synes, det er noget svineri. Altså, jeg har svært ved at forstå, hvad hun laver på sådan en cover, og så er jeg sgu svært ved, at hun skal ligge der og sprede ben for at sælge plader. Hvorfor? Fordi jeg synes, at det er en provokerende måde at udstille kvinder på. Jeg synes, at det er noget, du ser generelt i samfundet, reklamer og medier, at du udstiller kvinder, du bruger kvinder til at sælge ting, ikke? Og helst også nøgne kvinder, hvis det skal være, ikke? Og det så er det med til at præge en eller anden form for kvindeideal med, at piger skal have store bryster og være anoreksioffer. Nu ser Tusnelle også godt ud, ikke? Må du indrømme. Tusnelle, det er den model, der er på coveret, ikke? Synes du, hun ser godt ud, Anne? Det er i og for sig rimelig irrelevant. Jeg ved, hun ser godt ud. Altså, enhver kan se, hun ser godt ud. Og selve teksten Flere Hos, det handler om, du ved, når man går i byen, om det, man kalder tilfældig sex, når man bare møder nogen på en bar og tager hjem og knipper bagefter, ikke? Så det er jo klart, at når det er sådan et lidt slags tema-cover nærmest, ikke? Jo, og det er jo dig, der står bag ved det her cover, men er der et eller andet specielt, du vil sige med det, eller hvad? Jeg vil ikke sige noget specielt med cover, andet end at Tusnelle ser godt ud. Altså, vi blev inspireret af en gruppe, der hedder O'Hara Players, som har en masse... deres stil var at have erotiske billeder på deres cover.
Og det synes jeg faktisk også, det her er et erotisk billede. Det vil sige, at altså, egentlig betyder det ikke noget, det er først og fremmest for at sælge pladen på en god måde, eller hvad? Altså, hvis du laver cover, så handler det om at have et blikfang, ikke? Og Tusnelda er der helt sikkert blikfang, også på de plakater, vi har sat op, som er blevet revet ned igen. Helt sikkert, det er der noget, der fanger folks opmærksomhed. Jeg synes, der er et problem i, at du vælger at fange folks opmærksomhed på den måde, fordi at det i høj grad er på kvinders bekostning. Det handler et eller andet om, at I skal have solgt nogle plader og score nogle penge på det. Og det er bare med til at støtte op om det, at du kan score penge på kvinder. Nå, men altså, det er jo ikke, altså, også fordi, at Tusnelda for eksempel, hun er glad for at være med på det cover, forstår du mere? Ja, men det har ikke skid at gøre med, at Tusnelda er glad for at være på det cover. Og altså, der er masser, der er også, for eksempel også, når vi taler om flere hus, ikke? Der er masser af piger, der kommer hen til mig og sagt, at de synes, det er en pissegod sang. Fedt, det synes jeg jo. Altså, der er masser af piger, der kommer hen, og masser af mænd for den skyld, der kommer hen til mig og sagt, at de synes, det er noget lort, og at de gerne vil være med til at rive de plakater ned, fordi det er noget svineri. Ja, men helt sikkert. Men altså, en ting er, om vi river vores plakater ned, for det bryder mig ikke specielt meget om, for det koster meget penge. Men altså, du har selvfølgelig ret til at have din mening, og hvis du ikke kan lide det, så synes jeg, du skal lade være at høre på det. Men Jesper, hvad synes pladekøberne? Har du sådan en fornemmelse af det, om coveret med den her nøgenpige på? Altså, som også, jeg har for eksempel et eksempel fra, jeg var i Aarhus her den anden dag, hvor jeg mødte en, hvor han sagde, at han havde vores plade, så sagde jeg, nå, kan du lide den? Så sagde han har ikke hørt den. Han har kun kigget på coveren. Det synes jeg også er fair nok, for jeg synes, det er et fedt cover. Altså, hvis folk gider at købe vores plade på grund af coveret, så er det også fint, altså. Er det ikke billigt at købe pornoblader? Jo, men nu må se, der er forskel på et erotisk billede og på porno, forstår du mig? Forklar. For eksempel, du ser ikke nogen skamlæber eller brystvorter på det her billede, for eksempel. Forstår du mig? Mm-hmm. Hvis du så det, så ville det være et pornografisk billede. Det her er et erotisk billede. Ser du da også på det som et erotisk billede? Nej, det vil være synd at sige. Jeg har svært ved at finde den erotiske undertone i det her, altså. Du ser det som ren porno, eller hvad? Ja, pornografi. Jeg ser det som ren udstilling, altså. Det vil også, nu ved jeg ikke, hvordan du har det rent seksuelt, men altså, det er heller ikke meningen, at du specielt skal tænde på det, altså. Der er ikke nogen, der siger, at du skal tænde på Tusnelda, altså. Men jeg ved, der er masser, der tænder på Tusnelda. Men jo, nu er det jo også dig, der har skrevet den her tekst, som vi hørte før, ikke? Hørt noget af før. Hvorfor har du så for eksempel skrevet den? Den tekst? Ja. Flere hus? Ja. Nå, det kommer simpelthen af ren, man kan sige, erfaringer fra hele den gale pose, når vi går i byen hver torsdag, fredag og lørdag og fyrer den af. Og står og spiller fandango op i baren, du ved, og siger, hvad så er din frakke, mand? Du ser sgu godt ud, du skulle aldrig finde noget andet. Jamen, er den sådan realistisk hele vejen igennem? Altså, er det fra virkeligheden? Ja, selvfølgelig. Er den sådan alvorlig ment? Altså selvfølgelig, jo, på en måde er den alvorlig ment, men på den anden er det også sådan, du ved, lidt mere glimt i øjet, ikke? Altså jeg siger jo nogle sjove ting, jeg har set flere kusser end slår i trusser, ikke? Det er sådan en overdrivelse, ikke? Forstår du mig? Men den skal ikke tages som en joke, eller hvad? Nej, det er ikke en decideret joke, altså. Okay. Katrine, vi har også dig med på en telefon. Ja. Hvad synes du, når du hører sådan en tekst som den? Jamen altså, jeg synes sgu bare, den er sjov, altså. Jeg synes ikke, det er noget sådan, at farve så forfærdeligt meget over. Hvorfor er den sjov? Fordi at, altså, den er sådan meget sådan, altså, jeg synes, de virker sådan lidt over sig og sådan noget, og altså, alt det der med sex, altså, det er sgu da fedt nok, de tager det sådan noget, altså. Jamen selvfølgelig, altså, vi puster os op og pisker en stemning op, og jeg vil også give ret i, at den er en rimelig macho-indstilling i den sang, altså, helt sikkert. Ja. Men du synes, det er sjovt, Katrine? Ja. Er det sådan noget, du tænder lidt på også, eller hvad? Ej, ikke lige den der måde der, men altså, okay, altså, den der, det er sgu da, det er da fedt, altså, sådan, synes jeg. Jeg synes også, det er lidt af et tilbud, ikke? Ja. Jeg tager dig som en hund, til du spiller som en kat, ikke? Det er sgu da rimelig fræk, altså. Fedt tilbud. Jeg kunne næsten ikke sige nej til. Prøv, jeg er lidt svært ved at se joken i det, ikke? Fordi at det er sgu stadigvæk meget... det er, at du siger selv, at det er macho-stil, ikke? Det er det. Det er totalt, og det er den stil, der bliver kørt i hiphop-miljøet, ikke? Det er, du er totalt reduceret. Kvinder bliver reduceret til et eller andet hul, ikke? Og jeg er svært ved at se det. Jeg er svært ved at se joken i det, eller glemme det i øjet. Nej, kvinder bliver ikke reduceret til nogle huller. Altså, vi taler om, at jeg har behov for sex. Du har behov for sex. Forstår du, sangen handler om mænd og kvinder sammen, som har sex. Altså. Den handler om mænds syn på sex, ikke? Jeg tager bare fra min side, ikke? Jamen, altså, jeg ser den ikke som altså, diskriminerende over for kvinder overhovedet. Det gør jeg ikke, altså, for helvede, mand, altså. Det kommer an på sådan, altså, det er ikke lige den måde, jeg ser sådan på diskrimination, altså, det er mere sådan... Hvordan ser du så på diskrimination? Altså, det er virkelig, hvis altså, de kommer sådan noget, kalder en en kælling og sådan noget, og ikke vil en skid med en at gøre, fordi, altså, sådan, altså, der kommer der ikke lige sådan den der... Altså, jeg får da ikke det der udtryk af, at de bare opfatter kvinder som et fodbold. Altså også, hvis nu jeg var sexist, ikke, så ville jeg sige, at alle kvinder var nogle luder, og de skulle bare knipse røven, men det gør jeg jo ikke.
Nej. Det vil sige, Katrine, at det tilbud, som Jokeren kommer med i sangen, det var et, som du har kunne overveje at tage imod, eller hvad? Ja, det kunne jeg godt. Okay, tak fordi du ringede ind, Katrine. Jo, okay, hej. Også fordi, altså, sang handler om, du ved, jeg elsker kvinder. Der er man i frakke, og du ved, jeg tænder på den hårde, ikke? Og så... Men tror du, at alle drenge er sådan? Eller tror du, at de fleste drenge tænker på den måde? Altså, jeg ved, at teoretisk set, så tænker alle drenge på 6-10 gange i minuttet, eller sådan noget. Altså, og ja, alle drenge uden undtagelse. I hvert fald mange, ikke? Og ved, altså, mennesket er jo også i princippet det eneste dyr, som er i løbetid hele deres liv, ikke? Man prøver at høre, hvem siger, at kvinder ikke tænker lige så meget på sex? Men jeg har ikke det store behov for ligesom at udstille det på den måde. Jeg har ikke det store behov for at omtale mænd generelt som et eller andet, der bare skal komme godt i gang med mig, og så kan de bare skride igen bagefter. Det behov har jeg ikke. Altså... Nå, men du rapper jo heller ikke, vel? Okay, Louise, vi har også dig med på en telefon. Ja, goddag. Goddag. Jeg ringer på noget, der hedder Kvindebanden Vagina Dentata, og jeg vil bare sige til alle kvinder, at sådan en narrerøv som ham der er i fjernsynet, eller i radioen. I radioen. Han forstår tydeligvis ikke særlig meget. Jeg mener heller ikke, det giver særlig stor gevinst at diskutere med sådan en type. Vagina dentata, hvad står det for? Jamen, det er egentlig underordnet i den her sammenhæng. Men i hvert fald så vil jeg bare sige, at det jeg mener, man skal gøre, det er, at han skal lære, at det ikke kan betale sig og udtale sig på den måde. Han skal simpelthen have nogle pryl. Og det du synes simpelthen, han skal have bank? Ja. Må jeg spørge noget? Og jeg gider i øvrigt ikke at snakke med ham. Sådan en som ham har jeg intet at sige til. Men du vil gerne banke ham, eller hvad? Ja, meget gerne. Tror du, det hjælper? Er det det, I har varslet det i dag? Eneste, sådan nogle typer kan lære af, det er, at det koster dem dyrt, når de udtaler sig på den måde. Sådan nogle udtalelser, som han har, de er totalt kvindeundertrykkende. Og det er ikke noget, som jeg gider at diskutere med sådan en type. Og jeg tror ikke, at han kan forstå det ved, at man overbeviser ham med argumenter. Fordi han har jo selvfølgelig nogle privilegier. Og de privilegier, dem må vi tage fra ham med magt. Og det er blandt andet ved, at den samme sexistiske holdning, som han er ved at udbrede, den skal vendes til hans ulempe. Når han kommer ud med sådan nogle udsagn, som er decideret kvindeundertrykkende, så skal vi sørge for, at det ikke kan betale sig. Det vil sige, at man skal sørge for det ved magt, simpelthen. Det er dit forslag. Ja, kvinder skal slå sig sammen, danne kvindebander, og så skal de slå hårdt ned på sådan nogle svin. Så skal han sgu nok lære. Hvordan slår man hårdt ned på sådan nogle svin? Det gør man ved at banke ham, simpelthen. Han skal... Vi skal må jeg spørge om noget? Du vil give mig en røvfuld, fordi at jeg siger... Du vil give mig en røvfuld, fordi jeg siger, at jeg kan sætte dig bagfra, så du spiller som du kan. Okay, men Louise, hvad er det, du hisser dig allermest op over i sådan en tekst, som den vi lige... Jeg er pisselig glad med den tekst. Jeg kan jo bare høre hans holdning, som han sidder og kommer til udtryk med nu. Hvad for eksempel? Synes du, hvad er det, der har hisset dig allermest op? Jeg gider ikke at diskutere specielt den tekst, fordi jeg synes... At nej, men er det, han lige har sagt, og det vi lige har hørt ham sige? Det er, at han... hans generelle kvindeundertrykkende holdning. At han betragter kvinder som objekter, og det... Prøv, jeg betragter ikke kvinder som objekter. Jeg siger, der er nogle tøser, som er lidt let på tråden, men hey, personligt så siger jeg, at jeg også selv er en ho. En aktionserklæring, vi har, ikke? Nej, den vil vi ikke høre om lige nu, men jeg vil gerne høre dig, Anja. Mener du også, at magt, det er sådan vejen frem? Mener du, at du skal over og banke Jesper i nosserne lige nu, altså? Nej. Hvorfor ikke? Tror du ikke, det ville hjælpe? Tror du ikke, det er det, han har brug for? Det ville uden tvivl være meget sjovt, men jeg tror ikke, at det ville rykke en stor forskel. Jeg synes, det er meget det problem, at det bliver meget et eller andet årstog mod hinanden, ikke? Og det er ikke et eller andet rabiat feminist korstog mod den gale pose, har det ikke. Det handler om en generel stil i hiphop-miljøet, og det handler ikke kun om jeres forbandede cover. Det handler om en generel måde at skrive tekster på, en generel måde at behandle kvinder på, en generel måde, man altid skal gøre sig selv omtalt på. Kim, der lige ringede lige før, ikke? Hun vil jo begrænse min ytringsfrihed, faktisk, ikke? Ja, men jeg vil ønske held og lykke. Altså... Hun vil sige til mig, at der er ting, jeg ikke kan sige, selvom vi bor i et frit land, eller hvad? Det er fordi, du gør det på hendes bekostning. Jeg gør det ikke på hendes bekostning, jeg kender hende slet ikke. Jeg snakker om nogle bestemte piger, jeg snakker ikke om hende, jeg kender hende slet ikke. Og jeg siger også på, som jeg siger på vores nye plade, så siger jeg, at der er nogle piger, der er nogle hos, men jeg er også selv en ho. Jeg er rimelig nem at score, hvis det endelig skal være. Altså, hvis der er en søs, der er frakke, så er det sgu på. Fedt nok. Okay, jeg tror lige, vi tager en pause herinde i studiet, så vi lige kan høre noget musik i mellemtiden. I kan altså ringe herind på 33 12 12 13. 33 12 12 13. Mener I, at det er magt, der vil løse det her? Skal de simpelthen have nogle bank, eller hvad fanden skal vi gøre? Skal vi overhovedet gøre noget? Og her der er det altså den sang, som vi før hørte nogle små uddrag fra. Flere hus med den gale pose.
Det er altså nu, I kan blande jer på 33 12 12 13. 33 12 12 13. Her der kommer den ægte vare, når Jokeren rapper. Jo, du vil aldrig sige mig svare på kontaktannoncer. Den gale pose har flere hus end alfonser. Så hey baby, baby, hæng med mig i nat. Jeg tager dig som en hund til du spinner som en kat. Der er intet pjat, jeg nakker nok chicks for sengen til at rocke. Hvad sagst du den gokke? Det er ikke så svært, når du først får det lært. For i mit karpad, baby, der er plads til lidt af hvert. Der er plads til en ho med store tasker, lige så våd som en vasker, triple X som en slasker. Der er plads til en ho med store tasker, lige så våd som en vasker, triple X som en slasker. Det er sådan det lyder, når du kommer. Og hvis jeg kommer først, får du en ommer. Jeg sprøjter ligesom Peter North på en god dag. Nå, så har jeg 2 af. Jeg har det ligesom Cube, for i dag var en god dag. Baby, baby, hæng med mig en gale pose og flere hus. Jeg tager dig som en hund til du spinner som en gale pose og flere hus. Jeg renser ud ligesom kyster, så fjols gennem din søster. Jeg tæmmer, men for jeg gør, så jeg lyster. Nej, forkert, jeg er ikke den sidste puritaner. Der sker mere end du aner på mine svedige laner. Så hvis jeg glaner efter din kvinde, så kan du finde hende og hendes veninde inde i min dobbelt. Mens vi leger doktor, og jeg tager temperaturen. Det er ham der Dr. Dahl, du kender kuren. Så hey baby, baby, hæng med mig i malepose og flere hus. Jeg tager dig som en hund til du spinner som en galehus og flere hus. Så hey baby, baby, hæng med mig i malepose og flere hus. Jeg tager dig som en hund til du spinner som en galehus og flere hus. Den gale funk på kassetten, og baby siger hey, hvis du er våd i truseletten. Jeg tror simpelthen, at vi har haft besøg af vagina-dentator eller et eller andet herinde i studiet, fordi der er i hvert fald en eller anden, der har ridset den her gale poseplade. Det virker næsten som om, det er en planlagt aktion, det her. Men det kan også bare være, at det var pladen, der var lidt slidt efter, at vi har spillet den så meget. Men faktisk, fordi P4 har nemlig spillet det her nummer et par gange, men der er mange lokalradioer, der simpelthen har boykottet og nægtet at spille den her sang, fordi de synes, at sangen altså i princippet er der ikke noget censur i Danmark, udover at de fleste lokalradioer vil ikke spille sådan en sang, fordi at jeg siger kuse en enkelt gang, altså. Og nosser, eller hvad. Og det må jeg åbenbart ikke sige lokalradioer, fordi at jeg ved ikke hvad. Så der er sådan en form for censur på lokalradioer, åbenbart. Det er der ikke her på Danmarks Radio, hvilket jeg synes er glimrende. Fordi jeg synes ikke, at censur generelt er fedt. Altså også det som hende der fra den kuse med tænder, eller hvad hedder det... det hun vil udøve mod mig, som hun siger nu, det er jo faktisk, at hun vil censurere mig, ikke? Ja, men Anja, er det også noget, som du ville synes var en god idé? Altså, kunne du finde på... Vil du have lyst til at censurere den gale pose, hvis du kunne gøre det? Men altså censurere, altså ved hjælp af lovindgreb eller et eller andet, er jeg overhovedet ikke interesseret i. Men jeg synes, at hvis kvinder føler sig stødt af det her et eller andet sted, så synes jeg også, at de har en ret til at sige fra over for det. Men og ikke nødvendigvis... De skulle lave en plade, hvor de sagde, fuck den gale pose eller et eller andet. Ikke nødvendigvis ved at give dig røvfuld, men et eller andet sted, så synes jeg, at det er reelt nok, at kvinder tager sagen i egen hånd og går ud og rive de forbandede plakater ned og opfordrer folk til at boykotte koncerter og ikke købe de plader. Altså, det synes jeg, det er at begrænse min ytringsfrihed lidt, ikke? Hvis jeg har lyst til at hænge plakater op, så må jeg gerne hænge plakater op mig, ikke? Ja, det er så i orden. Men det der, synes jeg, begrænser mig i min måde at være kvinde på, for eksempel. Jeg synes, det begrænser kvinder, det begrænser kvindesyn. Du giver et kvindesyn videre til så mange unge folk, der hører på det der musik, ikke? Som de bare adopterer totalt pornografisk nedværdigende, ikke? Okay, men så til alle dem, som hører på den gale poseplade, så må folk forstå, at jeg taler om nogle specielle kvinder og nogle specielle drenge. Men det går bare ikke særlig klart igennem. For den virkelighed, som jeg lever i, forstår man? Som er en meget begrænset virkelighed, ikke? Altså et eller andet sted, så går det overhovedet ikke særlig klart igennem, vel? Nej, men det er altså min stil er, når jeg rapper, det er ikke at stå og lave kæmpe pointer og moraler og sådan noget. Jeg rapper bare om, det er ligesom et digt nærmest, hvor jeg bare får nogle input fra min omverden, og så rapper jeg om det. Men det er ikke skid med moral at gøre. Det er noget med respekt for andre mennesker at gøre. Det er ikke det at gøre med, at du skal stå og citere digte eller et eller andet. Det er noget at gøre med, at hiphop er også en undergrundskultur. Det starter som en politisk undergrundskultur, ikke? Du kunne godt rappe nogle federe ting end det, ikke? Altså hvorfor? Altså enten så handler det om, hvor meget I får, eller også så handler det om, hvor lidt I får.
hiphop handler ikke specielt om politik. Hiphop er en form for musik, hvor du faktisk kan putte alt ind i, hvad du vil. Netop fordi der er så meget vokal på, forstår du, hvad jeg mener? Men før vi kommer alt for langt ud i sådan en diskussion om hiphop generelt, ikke, så vil jeg godt lige tilbage til sådan, for eksempel den her tekst, ikke? Fordi altså, jeg tænker på, når jeg hører den, ikke? Eller hører, altså, så kommer jeg til at tænke på, om du får så meget fisse, som du synger om i den her sang. Ja, men det gør jeg generelt, og jeg taler ikke kun for mig selv, jeg taler også for hele den gale pose, men jo, jeg får rigeligt. Fra hvem? Fra, du ved, alle mulige søser, jeg kender. Ja. Det vil sige, det er ikke sådan noget, du overdriver eller noget? Så der er nogle af tingene, som er lidt overdrevet selvfølgelig, ikke? Altså, som jeg siger, jeg har set flere kusser end slokketrusser, det er nok en overdrivelse, ikke? Ja. Fordi så skulle jeg næsten have set på hele Danmarks kvindebefolkning, ikke? Ja. Heidi, vi har dig med på en telefon. Ja. Hvad siger du til det her? Altså, jeg bliver i hvert fald ikke stødt over det. Jeg synes, at folk de skal have lov til at gøre, hvad de vil, ikke? Og jeg vil synes, altså piger, der generelt bliver stødt over sådan nogle ting, ikke? Det er fordi, de føler sig truffet. Jeg synes, det er fuldstændig ligegyldigt, og der er piger, der opfører sig på den måde, ikke? Og så synes jeg også, at det var lidt vildt med hende der Louise, der ringede ind før, at hun slet ikke ville diskutere det. Og det hun sagde med, at kvinder skal stå sammen, ikke? Bare fordi man er kvinde, behøves man jo ikke at have samme synspunkt, vel? Nej, men hvad mener du med følelse af truffet? Mener du, at hvis man selv er sådan en, der er lidt løs på tråden og sådan noget, så bliver man mobset, når man hører det her? Ja, det er da klart, man bliver det. Anja, er du sådan en, der... Jeg føler mig ikke personligt truffet, må jeg indrømme. Nej. Det har ikke noget at gøre med, at jeg bliver forarvet. Det er ikke noget at gøre med, at jeg har noget mod, at kvinder er nøgne eller et eller andet, for eksempel. Det er noget at gøre med, at jeg bliver pissegal, ikke? Jo, men så kan jeg da ikke rigtig se, at hvorfor det interesserer dig også, hvor meget sex han får og sådan noget. Altså, hvis han har lyst til at stå og rappe om sådan noget, ikke? Hva? Så må han da have lov til det. Jamen, prøv, jeg synes ikke, at Tusnelda, der er ikke nogen tvivl om, at Tusnelda er et sexsymbol. Det var hende på coveret. Pigen på coveret. Det er da også fedt nok, hvis hun ser godt ud, ikke? Så skal hun da endelig have lov til at spille på det. Det synes jeg bare er et problem. Jeg synes, det er et problem, at kvinder bliver reduceret til noget, der skal se godt ud. Og hvis ikke de ser godt ud, så er de ude i kulden, eller forstår du, hvad jeg mener? Altså, mænd skal da også se godt ud. Altså, jeg prøver da også at gøre det bliver da ikke bedre af. Altså, hvad? Jamen, jeg prøver også at gøre noget af mig selv for at være attraktiv over for kvinder, forstår du, hvad jeg mener? Ja, det går også meget godt. Prøv, det er jo selv, der bygger det op. Det er jo ikke kun den gale pose. Nej, jamen det er også det, jeg har heller ikke. Altså jeg har sagt flere gange, det handler ikke kun om mig, den gale pose. Det handler om generelt stil, der er over for kvinder. Du har selv sagt flere gange, det er et mandsdomineret samfund. Og siger du, sådan er det. Men sådan er tingene bare ikke, så er du nødt til at lave dem om. Fordi det går ud over kvinder, du er en mand. Hvad fanden skulle du ellers sige, ikke? Et eller andet sted, ikke? Jamen, jeg vil give det helt ret i, at vi lever sådan en forholdsvis mandsdomineret samfund. Altså, men jeg føler ikke, altså jeg tror ikke, kvinder er specielt undertrykt nu i 90'erne. Det tror jeg er en rimelig misforståelse. Altså. Du føler dig rimelig undertrykt, eller hvad? Ja, det må jeg sige. Jeg føler mig støttet af det her. Det er jo, altså, prøv at høre. Det har jo ikke noget at gøre med, at vi lever i 90'erne, og det hele er overstået. Eller vi har stadig ikke ligeløn i Danmark. En fri abort er ikke naturlig selvfølge for alle kvinder i verden. Overhovedet ikke, vel? Det handler stadig om, at mænd sidder højere. Nej, nu taler du om kvinder i verden. Jeg taler om Danmark, forstår du, mener? Jamen, jeg taler også om Danmark, tro mig. Okay. Vi har Peter med på en telefon. Taler du om Danmark, eller hvad taler du om, Peter? Nej, jeg ved ikke, om jeg taler om Danmark eller noget, men jeg synes bare, at man kunne godt... jeg synes, man skulle ikke behandle kvinder på den måde. Men altså, jeg forstår ikke, hvorfor man forbinder det med hiphop eller noget. Fordi at jeg kan godt lide hiphop, men jeg vil aldrig drømme om at behandle kvinder på den måde. Jamen, hvad for en måde er det, at behandle kvinder på? Fordi når jeg går i byen, så står jeg sådan, hey, du sidder med mig godt ud, mand. Jeg giver kvinder en chance for at vælge mig, forstår du, hvad jeg mener? Ja, selvfølgelig forstår jeg, hvad du mener, men den måde, du taler om kvinder på, det er heller ikke, jeg siger heller ikke, du behandler kvinder på den måde, men jeg taler om den måde, du behandler kvinder på. Eller, du taler om kvinder på. Jo, men prøv at, du må også forstå, at jeg taler om nogle specielle kvinder, og nogle specielle mænd. det har du også sagt. Ja, men altså, de kvinder, de eksisterer stadigvæk. Selvfølgelig gør det, og det er jeg da glad for. Ja. Det er det, jeg ikke fatter, altså... Til synligheden så har du ret stor fordel af de der kvinder. Hvorfor har du så travlt med at svine dem til? Jeg sviner dem da ikke til, og de har lige så stor fordel af mig. Og de er heldige, var. Men Peter, hvad synes du, at man skulle gøre, hvis nogen... Jamen altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor man ikke bare kunne høre hiphop, og så lade være med at blive generet af sådan noget, ja, lidt mandsjuvenistisk noget. Altså, du mener, man bare skulle høre på det, eller du mener, man skulle lade være med at høre på sådan noget som den gale pose? Jeg mener bare, man kunne høre på det, og så nyde musikken, og så ikke, altså, hvis du...
Men det er bare meget sjovt, at det er os, som ligesom skal bøje af på det her, ikke? Altså, hvorfor er det mig, der skal slukke for en radio? Hvorfor er det mig, som skal ignorere de der tekster? Det har jeg lidt svært at forstå, så I kan fortsætte med at lave det her, eller sådan? Det er fordi, at det er fedt, når folk har lov til at lave, hvad man har lyst til at lave, ikke? Og hvis du ser på, hvad jeg laver, altså, jeg føler ikke selv, at jeg ser ned på kvinder specielt. Jeg elsker kvinder, forstår du, hvad jeg mener? Men altså, hvis du ser på, hvad jeg laver i forhold til, hvad folk i udlandet laver, for eksempel i USA, der kan jeg godt sige, okay, der er nogle folk i USA af rappere, som er sexister. Altså, det vil jeg da gerne give ret i, men det føler jeg bare ikke selv, jeg er. Nej, men altså, det ville også være mærkeligt, hvis du indrømmer det, eller hvis du selv synes, du var det et eller andet sted. Jeg siger ikke, at du er organiseret sexist, eller at du går helt vildt op i det med liv og sjæl. Altså, det er ikke det handler om. Det handler om, at du giver udtryk for en holdning, og det handler sgu om, at det ikke mere sådan, at kunsten afspejler virkelighed. Det er meget omvendt, ikke? At virkelig den afspejler meget musik og tøjstil og MTV og alt det der, ikke? Og hvis det budskab, I giver videre, det bliver opfattet af en masse mennesker, ikke? Så er det også med til at køre den stil, ikke? Jeg er her også til dels, fordi jeg skide godt kan lide hiphop, ikke? Og jeg synes, det er et problem, at jeg ikke kan færdig til de miljøer og til de koncerter, uden at blive chikaneret og svine til og omtale som et eller andet, hvad så og sådan noget. Gør du det til hiphop-koncerter? Ja. Der står folk og sviner, der ser noget? Ikke nødvendigvis, at de retter sig direkte med mig, men for eksempel det problem med pige-rapper, de bliver tit svinet til på en anden måde for scenen. Det bliver meget mere omtale, hvordan de ser ud, hvor store bryster de har og så videre, ikke? Det er da også et problem. Blandt publikum er det meget mere sådan, hvad så skal du score? Sådan, det skulle man ikke, så bliver man svinet til, ikke? Hvordan svinet til Anne? Så er det et eller andet, hvad så de luder eller et eller andet, ikke? Nu må lige slappe af. Okay, men altså jeg kan heller ikke stå og være ansvarlig for, hvad alle hiphopper gør, forstår jeg mener. Hvis jeg sagde til dig, hey, hvad skal vi aldrig finde ud af noget, og det du sagde til mig at hoppe i havnen, da jeg skred med dig, ikke? Så vil jeg sige, cool. Ja, altså. Jeg siger ikke, du skal være ansvarlig over for det. Jeg siger bare, at et eller andet sted, så er I nødt til at være klar over, at det budskab, det går videre til nogle folk, og det bliver accepteret, ikke? Det bliver hørt. Den måde, jeg laver musik på, og den måde, jeg skriver tekster på, det er bare, at jeg tager input fra det, der sker i mit liv, og så rapper jeg om det. Jeg er ikke en politisk hiphop-gruppe, for eksempel, som har kæmpe holdninger, som jeg vil have frem på min plade, forstår du, hvad jeg mener? Men jeg rapper om virkeligheden, forstår du, hvad jeg mener? Ja, om din virkelighed, ikke? Ja. Som et eller andet sted ikke nødvendigvis er alle kvinders virkelighed. Mange kvinders virkelighed, det er voldtægt, det er vold, og det er mindre i løn, det er en daglig undertrykkelse, en daglig chikane, ikke? Helt sikkert, jeg vil give dig fuldstændig ret, at voldtægt er noget af det værste svineri, der findes, altså, og jeg går fuldstændig for lige ret til kvinder i den hårde stil, altså. Men så er jeg bare svært at være fat i det, den der tekst, for eksempel som brødre vi deler. Det er totalt, man får totalt associationer til et eller andet gangbang, et eller andet, ikke? Hvis jeg siger som brødre vi deler, så taler jeg om, at der er nogle piger som mig og nogle af mine forskellige hjemmedrenge har været sammen med den samme pige. Ikke nødvendigvis på samme tid, altså. Forstår jeg? Men Anja, hvad var det, som du allerhelst ville ønske, at Jokeren han indså omkring den her tekst? Hvad han indså. Jeg ville ønske, at han ville droppe at lave sådan noget musik. Altså, jeg fatter ikke, hvorfor skal det hele være så upolitisk? Hvorfor handler det om alt det, I får, alt det, I ikke får? Fordi at jeg interesserer mig ikke specielt meget for politik, altså. Så sådan er jeg. Ja, det synes jeg bare er ærgerligt. Ret til, altså. Ja, det er også okay. Jeg synes bare, et eller andet sted skulle du være klar over, at politik er mange ting, ikke? Og det her, det kommer ud til mange kvinder, kommer ud til mange mænd, og det går ud over mange kvinder, ikke? Det er jo med til at opretholde det. Hvis du ikke kan lide det der mandssamfund, hvorfor så med til at opretholde det på den her måde? På hvilken måde går det ud over kvinder, at Tusnelda er på vores cover, for eksempel? Det handler ikke kun om cover, det handler også om tekster. Det handler også om den måde, kvinder generelt bliver omtalt på. Men Jesper, synes du, at Anja simpelthen går for meget op i politik, så hun skulle tage og slappe lidt mere af? Eller? Nej, jeg synes, det er fint, at folk går op i politik. Altså også nu er du med fra hvad AFA, antifascistisk aktion. Det synes jeg er lidt svedigt, for altså, jeg er for det første overhovedet ikke fascist, eller nazist, eller voldtægtsforbryder, eller noget som helst i den stil, ikke? Ja, det er sgu aldrig sagt. Og hvad hedder det? Men altså, jeg synes da, det er godt, at der er folk i Danmark, der gør noget politisk arbejde, for det der er brug for. Men det, jeg laver, jeg er musiker, forstår du mig? Men en del af mit politiske arbejde, det er for eksempel at gå ud og aktionere mod sådan noget som det her. Og sige fra over sådan nogle ting. Jeg tror, vi har en sidste lytter igennem. Maria, kan det passe, du med os? Ja, det er jeg. Okay. Hvad vil du sige til det, du har hørt her? Ja, nu har jeg måske ikke hørt det hele, fordi lige med alt det her med telefon, men jeg vil sige i hvert fald, at jeg synes, teksten er vanvittigt smart, altså opfindsom og velrimende og så videre. Og så vil jeg sige, at hvad er det for noget fis med de piger, der ringer op og siger kvindeundertrykkelse og billede og forkert billede og sådan noget. Der er der masser af piger, der har sådan nogle fantasier, og når hun siger undertrykkelse, så skulle man skulle tro, at der var 2-3 mænd, der dopede hende og fik hende med ud i en taxa og voldtog hende på skift. Hvad er det for noget brøvl? Maria, du har sikkert ret, men du lyder ikke lige så ung som sådan de andre, vi har haft igennem. Nej, jeg er 71 år. Du er 71 år. Ja. Hører du meget hiphop sådan generelt, eller hvad?
Jeg hører P4 som regel, og der er meget, jeg er uenig i, men det her, det har forarvet mig meget, at piger kan ringe op og sige sådan noget fis. Så jeg mener, hvis de synes, at det er så skrækkeligt, så har de ikke nogen naturlig sexlyst. Prøv at det er ikke erotika det her, vel? Og jeg skal ikke sidde og fortælle om mine naturlige sexlyster, vel? Men det handler ikke om, at jeg ikke kan lide sex, eller feminister ikke kan lide sex, eller hård sex, eller hvad ved jeg. Det er ikke skid med det at gøre. Men Maria, jeg snakker ikke om, at man kan lide det. Jeg synes, man har ganske indbygget nogle naturlige drifter. Det er ikke noget med, at man kan lide det. Man siger til sig selv, jeg kan godt lide sex, nu går jeg på disco. Det er jo ikke det. Det kan være hvor som helst. Det kan være et supermarked, man støder på en, eller på diskeren, eller hvor som helst. Men Maria, det vil sige, at næste gang du går ud og køber ind, så kunne det godt være, at det var yoghurt, som du gik og fantaserede lidt om? Nå, nu kommer jeg desværre i sådan nogle lidt obskure supermarkeder, hvor de fyre, der henvender sig til mig, du ser dejlig ud, og skal vi ikke tage en kop kaffe og sådan noget, så ved jeg godt, hvor det bærer hen. Ja, men du skal have rigtig meget held og lykke med kaffen i supermarkedet, og tak fordi du ringede. Jeg har sgu en dejlig elsker, så der er ikke noget at beklage mig over. Men det lyder godt. Ja. Det lyder rigtig godt. Jeg synes bare, det andet er så boneret og så fuldstændig forkvakket. Okay, tak til dig. Altså, det var så den sidste lytter, vi kunne nå få igennem, men nu har vi alligevel siddet herinde i en halv times tid, ikke? Og sådan lært hinanden lidt at kende, ikke? Anja, er det sådan, så du er altså enig i, det bliver vi jo nok ikke, vel? Men du er heller ikke blevet sådan lidt våd i trusseletten af sådan at sidde herinde? Nej, det vil være synd at sige. Yoghurten ville udtrykke det. Og hvad med dig? Du synes heller ikke, at Anja er sådan frækkert? Eller hvad? Hun er det behøver du slet ikke svare på. Nej, hey, men altså, du men også, hvis du ikke synes, at du tænder på mig fint, altså, det er der ikke nogen, der siger, at du skal overhovedet. Og hvis du ikke har lyst til at høre på den gale pose, så lad være. Okay, men det var så de sidste ord. Faktisk så bliver det Anja, der får det aller sidste ord, fordi det er nemlig hende, der har valgt den plade, som vi skal høre lige om lidt, efter vi har hørt musik med en gale pose. Jeg vil sende dig... Nej, efter vi har hørt musik med en gale pose. Yoghurt, du skal ud og spille koncert nu, faktisk. Det skal jeg. Stengade 30. Jep, så du må have en god koncert. Der går rygter om, at der måske vil opstå en eller anden aktion af en eller anden art. Der er blevet varslet en aktion mod stedet. Ja, så det bliver jo spændende at høre. Det vil vi selvfølgelig følge op på. Så her der er det til sidst Queen Latifah. Det er en kvindelig rapper med Unity. Og jeg vil også sige tak til alle lytterne, der ringede ind. Hvis I har flere kommentarer, så kan I ringe dem ind på P4's automatiske telefonbåndoptager. Den har nummer 31 35 52 04. Who you calling a bitch? Another flow. Every time I hear a brother call a girl a bitch or a hoe, trying to make a sister feel low, you know all of that gots to go. Now everybody knows there's exceptions to this rule. I don't be getting mad when we playing, it's cool, but don't you be calling me out my name. I bring rap to those who disrespect me like a dame. That's why I'm talking. One day I was walking down the block, I had my cut off shorts on right, cause it was crazy hot. I walked past these dudes when they passed me. One of them felt my booty, he was nasty. I turned around red, somebody was catching a rat. Then the little one said, yeah, me, bitch. And laughed. Since he was with his boys, he tried to break fly. I punched him dead in his eyes and said, who you calling a bitch? U-N-I-T-Y. You gotta let him know. U-N-I-T-Y. That's come on, here we go. U-N-I-T-Y. You gotta let him know. You ain't a bitch, you're a hoe. Here we go. U-N-I-T-Y. You gotta let him know. U-N-I-T-Y. That's come on, here we go. U-N-I-T-Y. You gotta let him know. You ain't a bitch, you're a hoe. I hit the bottom, there ain't nowhere else to go but up. Bad days at work give you an attitude and you erupt. And take it out on me, but that's about enough. You put your hands on me again, I'll put your ass in handcuffs. I guess I fell so deep in love, I grew dependency. I was too blind to see just how it was affecting me. All that I knew is you was all the man I had, and I was scared to let you go, even though you treated me bad. But I don't wanna see my kids see me getting beat down by daddy smacking mommy all around. You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you. A man don't really love you if he hits you. This is my notice to the two